Hej, velkommen til det her video. I dag skal vi spille noget Roblox. Så ja, hvis der er noget, I vil gerne have, vi skal spille, så gør vi det. Så ja, jeg tænker på, at i dag så spiller vi sikkert noget Rivals. Så jeg skriver det hurtigt. Sådan. Så Rivals. Ja, nu går jeg. Så ja. Så jeg kommer til at spille nogle runder. Måske møder jeg jer. Så ja. Så ja. Jeg spørger andre folk, hvis de vil gerne komme med. Og jeg kommer til en party med dem, der er mine subscriber. Så ja. Hvis der er nogen, der er subscribet her, må de gerne komme hen til mig. Så ja. Så wait a sec. Så ja. Jeg er lige nu i gang med at skulle til at gå til en NV1. Så ja. Så jeg lige nu bare venter på andre folk. Underligt, hvorfor de er. Hvorfor der er ikke nogen. Underligt. Så hvis jeg kunne huske, var der et eller andet, så man kunne komme herinde. Altså, sådan helt ærligt. Okay, så går jeg bare i en random 1v1. Så den første en, som jeg ser, som man kan godt gå i, går jeg til. Det er suspicious. Så indtil videre venter jeg lige lidt. Editoren, speed up. Ja. Så jeg håber, at editoren speedede den op. Hvad det? Jeg forstår ikke, hvad. Den der slumpy. Det er altid der, hvor jeg er. Jeg prøver lige at join Brookhaven. Bare så ligesom det går væk. Det kunne ikke. Så Brookhaven. Jeg kommer til at gå i min private server. Så længe jeg har en. Jeg håber, jeg har. Så jeg bare går i en eller anden private. Bare den her. Sådan. Nu er jeg inde. Så jeg håber ikke, den der slumpy er her igen. Jeg synes også, den der slumpy minder mig lidt om noget. Jeg ved ikke hvorfor. Hvem er det? Så ja. Jeg skal også real quick. Sådan. Så jeg tjekker lige, hvis der er et eller andet. Så jeg bare tager den her motorcykel, som er ved politistationen. Rindinini. Hvem er det? Der er det.
Jeg føler ligesom jeg drifter wild. I don't know why. Jeg tjekker lige, hvis der er noget med det. Wow. Så nu drifter jeg slet ikke. Okay, jeg tror nok, det betyder, at jeg drifter wild. Så nu drifter jeg ikke. Det er godt. Og nu virker han bare mest. Wow. Okay, det var ikke engang meningen. Oh my god, bro. Wow. Bro, man kan ikke engang køre lige. Jeg bare prøver at køre rundt. Bare så den der stalker. Eller slumpy, hvad det er nu. Jeg har ikke. Så ja. Wee. Oh my god. Så jeg prøver lige nu at vise jer nogle hacks, som jeg fandt ikke så længe siden her. Så den første en, der kom, var den her, der er her. Måske er den blevet væk? Nej, den er ikke. Så prøv at se, ved siden af Town Bank, den her, nej, Town Hall, så er der ved den her bro, så her kan man gå under, hvor der er alle det her ting. Det er ret creepy. Og hvis man går inde i politistationen, her, så er det, hvis jeg går her ind, og så går jeg i det cell nummer 2. Så går jeg ind. Jeg bare lige hurtigt lukker, så der er ikke nogen, der kommer ind. Så går man hopper her. Så gør man sådan der. Så i den anden sted her, så er det, at man kan gøre, så man kommer i et eller andet væg. Her. Så prøv at se, så er der det her sted. Så er der den her stang. Der er det her stang og det her skab. Og jeg ved ikke virkelig, hvad det her er. Men hvad? Jeg bare går hurtigt lige til hus nummer 5. Bare så. Bare lidt sådan bare for en grund, altså. Så den her. Hvad var det? Hvad var det? Hørte du noget? Jeg har hørt noget. Underligt. Okay, det hørte jeg. Hvad var det? Hvad er det noget? Hvad er det? Det var lidt spillet. Nå, jeg tror, det fandt sikkert, der var nogen der. Man kan bare ikke køre lige med den her, bro. Jeg går af, mand. Jeg går på den her. Okay, seriøst. Hvad er det? Jeg tror nok, det er ved politistationen. Hey, hvem er det? Hvem er det, der lige kørt forbi? Jeg tror nok, jeg lige kører væk. Okay, jeg kører ned. Hvad sker der? Nej. Hvad er det der?
Bro, hvad er det der? Seriøst, mand. Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg bare kører herinde. Jeg bare lige prøve at tjekke, hvis man kan godt gå her. Hvad er det? Stop bil. Heroppe skal jeg stå. Fint. Altså, der er ikke nogen, der kommer, så jeg tror nok, det er okay, hvis jeg går til politistationen. Så ja. Jeg tænker på at gå i The Strongest Battlegrounds. Altså, der er ikke særlig mange mennesker, ikke til at være under eller noget. Men ja. The Strongest Battlegrounds. Ja. Så jeg går bare i en private, så det ikke bliver så dårligt. Jeg laver noget? Nej, der er stor chance, han kommer der igen. Jeg går i en public. Oh my god, bro. Det larmer sindssygt. Oh my god, bro. Oh my god. Jeg gemmer mig her. Hvad er det? Flot. Hvem er det? Hvem er det? Are you good, though? Nej. Det smukker mig ikke. Er det vel? Det er ikke ham der, som jeg så det i den sidste video. Han der hvor vi cirkel er. Han er på den. Jeg har et overvejt. Ja, det er så spidst. Står bare til den der træ. Jeg går lidt tør. Nej. Jeg løber. I'm serious, jeg løber. Hvorfor er han så creepy? Hvem er han? Jeg burde lige zoome helt ud og se, hvis jeg kan lige gøre sådan der. Hvem er han? Jeg ved det ikke. Altså, jeg tror, jeg er liver, altså. Ja, jeg er liver. Jeg tænker på, sådan seriously, at gå i... Hvad skal jeg tage? Jeg bare tager MM2. Jeg går i MM2. Så ja. Så er det bare det her. Men jeg prøver lige... Wow. Jo! Hvordan i alverden kan man gøre det der? Nej, det er wild.
No. Det er secret. Det er secret ting. Oh my god, mad. Hvem er blevet helt nyt, mand? Like, serious? Altså, er der noget secret ligesom sidst? I think. Jeg håber ikke møderen tager mig. Eller specielt sheriff tager mig. Jeg tror, jeg bare prøver at gå i havet. Altså, jeg ved ikke, hvis det er dårligt eller godt. Jeg ved det ikke. Det er helt nyt for mig. Ui. Oh. Okay, så det kan man ikke. Så man kan ikke svømme. Så ja, man kan ikke. Så ja. Nu prøver jeg. Jeg ikke går. Så jeg tænker på at sætte. Altså ikke til at være ligesom jeg med den der creepy tingling. Eller stalkeren. Men jeg prøver bare at tænde mine joints. Så jeg prøver at gå her. Altså jeg ved ikke virkelig hvordan, helt ærligt. Så jeg går her. Ja, vældig let. Jeg prøver lige at se. Jeg tror nok det er ligesom på min profil. Og edit profil. Jeg prøver lige at tjekke, hvis det her. Hvor er det? Hvorhen er det, man kan tænde sine joints? Ja. Så jeg low-key tænker... Jeg tænker på... Jeg spiller... Ja, low-key tænker på... At... Okay, ikke til at sige... Altså, jeg prøver, men... Jeg prøver at gå til min ja. Så, altså, I don't really know, hvordan man tænder den. Jeg har bare indtil videre prøvet min bedst. Så, ja, så er det lige meget. Det er bare på grund af, så kan mine viewers godt ligesom komme ind og se det. Så ja. Så ja. Så jeg prøver really quick. Jeg ved det ikke. Jeg tænker på at tage Fling Things and People. Det synes jeg er et sjovt spil. Så Fling Things and People. Okay. Så jeg går i det. Ja, nu er jeg i det. Oh my god, er det meningen, det skal være ligesom en strand? Så ja. Oh my god, hvad sker der derhen? Wait a sec, guys.
Ja, jeg tænker på at gå til en grønne hus. Det er ikke sådan low-key. Jeg tænker på at gå ligesom oven på den der kasse. Op. Du skal bare på. Nej. Så jeg prøver at gå i en anden server. Så ja, vi håber, der er en anden server. Wait a second. Hvem er han? Nej, min stalker i serveren. Nej. Jeg går væk fra dem. Jeg går væk. Like actually går væk. Jeg går op på den her plade ting. Jeg gemmer mig her. Altså, jeg ved ikke engang, hvem han er. Who is this guy, bro? Oh no. Du er ikke klar på. Lad mig komme ud. Jeg var så tæt på. Jeg var vildt tæt på. Jeg tænker på at gå, bare for en sikkerheds skyld, til den grønne hus. Så. Hvor en grøn. Jeg tænker ikke at gå til den der grønne hus, hvor den der prikker på. Jeg tænker til den der mini-grønne hus. Jeg prøver at lande der, hvor den der and er. Nu. Jeg rammer den. Ja, jeg rammer den. Quack. I'm quirky. Yes, I'm quirky. Jeg går lige ud fra min toys. Ja. Bro. Ikke til at være ond eller noget, men hvordan kommer jeg ud herfra? Jeg tror nok, jeg lige hurtigt respawner. For at se. Hvad var det? Ja, jeg er lige hurtigt joiner igen. Ja, sådan. Nu er jeg inde. Så jeg går lige hurtigt til en grøn hus. Den der mini-grøn hus. Bare en gang til. Okay, so wait a second, guys. Wait a second, guys. Altså, Loki. Jeg prøver at finde ud af, hvem der stalker mig hele tiden, altså. Altså, Loki. Jeg ved det ikke. Det kan være alt muligt. Altså, hvem er det? Det er ikke så low-key. Jeg håber ikke, at ligesom stalkeren går, ligesom ved, hvorhen jeg ligesom bor. Bestemt. Hvem er det?
Nej, jeg bliver smushed. Nej, det er min. Det er stalkeren. Jeg lever. Stort. Oh my god, bro. Sindssygt vildt, altså. Jeg kan ikke forstå det, mand. Jeg går i The Mad Murder X. Det er lidt ligesom MM2, men det er bare, at det har flere gemmesteder, så ligesom vi stalkeren. Eller så det er ligesom, det er helt okay. Men jeg har mange gemmesteder. Der. Så ja. Hvad er det her? This is the limited commando set. Bla bla. Ja, bare pause videoen, hvis I vil gerne læse det. Så ja. Så ja. Hvad er det her? Kan man gå herind? Så ja. Jeg skal bare lige tjekke. Så kan POV bare mig, der gamer. Activate Windows. Go to settings, activate wind. Ej. Bro, det kan jeg ikke lide, mand. Det er så fint. Hvis det bare tager den. Fuld musik. Oh my god, bro. Det laver wild. Jeg skruer lidt ned. Så ja. Hvem er det? Ha, papa. Oh my god, bro. Bro, jeg kan ikke gå nogen steder, mand. Jeg bare går her. Oh, wait a second, guys. Jeg skal lige gå til mine forældre. Så ja. Så det her var, hvordan videoen bliver. Så ja. Så er det, ja. Jeg vil gerne lige tale om det, der skete. Så ja. Det her, hvad der skete. Altså, jeg ved ikke, hvorfor der kom en stalker i mit spil. Seriøst. Nå, hej. Hej. Hvad skete der? Der kom en stalker i mit spil. Gjorde der? Ja. Hvorfor smiler du? Because it was real. Kom her. Kom, vi er begge to. Jeg løber bare efter hende. Hvorfor stalkede du mig? Seriøst? Ja. Tak for den her video. Så vi ses i næste video. Ja. Så tak for den her video. Vi ses næste gang. Hej.